Flok Festival. Det er en 3-dages festival. Det er et gigantisk pop-up kollektiv. Så er det fællesspisning, dans og snak til langt ud på natten. Kom med og bliv medskaber. Og så dropper vi forskellen på dem, der kigger på og dem, der er på. Om du så skærer grøntsager eller har bygget en scene. Det er en kollektivistisk kickstarter, gødning til folks idéer. Og det er et trygt rum for spirende performere og andre folk, der gerne vil stille sig op og dele noget. Og så er det små aktiviteter, som kan ryste os sammen på kryds og tværs. Både nye og gamle venner. Selvfølgelig er det non-profit. Det er en festival, vi giver til hinanden, som vi skaber, fordi det er fedt. Øl-yoga, workshops og talks. Flok Festival bliver holdt i 2 Øl City i Svindinge. En gammel rustik fabrik, som vi forvandler til en varm, hyggelig festival. Det her, det er hjertet af Flok Festival. Det er hovedgaden. Her bliver der fællesspisning. Og her, der kan du sætte dit telt. Og heromme, der er dansefest. Og heromme, beduintelt, naturvin, solnedgang. Nice. Der kan du finde en at kysse lidt med måske. Her kommer den scene, der hedder Lageret. Og her, der kommer der til at være et eller andet fedt. Her bliver der bar. Der kan man tisse. Køkkenchance, kæmpe bar. Der kan du bestige et bjerg. Der kan du måske spille noget spikeboard. Der viser du dine billetter. Eller det gør du ikke, men det er sjovt nok at tænke på. Du kan ikke være for ung eller for gammel til flok. Om du bor alene eller om du bor i kollektiv, det er sådan set underordnet. Har du lyst til at komme med, så er du velkommen. Det er til dig, der har lyst til at komme og bidrage med det, du kan. Om det er at fortælle om noget vigtigt eller bygge noget op fra bunden. Hvis du køber en billet, så kommer du til at være medskaber. Fordi at på Flok, der giver vi alle sammen en hånd med. Og det der betyder noget, at vi bygger fællesskabet op sammen. At der ikke bare står 20 mennesker og har lavet en festival. Billetten koster 950 kroner. Du får mad 6 gange om dagen. 6 gange om dagen. 2 gange om dagen. Ja, men altså, der er mad hele tiden. Mokost, når du skal klare dine tømmermænd. Og om aftenen får du lækker mad, der er vegetarisk. Ideen til Flok Festival kommer af, at en gruppe kollektiver tidligere holdt en mindre festival og blev et stort kollektiv i et par dage. Selv stod for indholdet og stod på scenerne og holdt workshops. Så var tanken, kunne vi ikke gøre det for 500 mennesker? Og det prøver vi på Flok.